Skal lige have været. De laver med. Skal du lave med? Hej Mille. Tag nu. Hej Mille. Nej, det er vigtigt. Vi kan lige rundt her. Ja, men jeg har jo været i det, var meget. Hvorfor gør han det igen? Det er jo dejligt frisk forårsagtigt. Tak, Jacob! Velbekomme. Jeg vil hermed gerne nominere 3, som jeg lige sådan hurtigt finder på. En meget passende kunne være Kent, Christian Refsauke, I med dig, Peter Lemmik Morsø, når der er tid. Og par vinter Tivana, jeg ved du ikke på Facebook, men du er i. 48 timer har I alle 3 til at døbe vandet. Ellers skylder jeg mig en rigtig god flaske rom. Ikke noget badekar, ikke noget med klor. Det skal være koldt. Og det skal være 48 timer. Det er koldt.